på Sport Festival, og jeg skal spille 3 koncerter i dag. Først skal vi spille med Munich her på Officerpladsen, og så skal vi spille med Kaizen Commons, Soulproject. Og så i aften er det Him from Nineveh i store scene. Det bliver spændende. Vulkanerne er de meget sovsede derude, der... Okay. Nej, skal jeg vælge guitar? Det bliver så optur, det der, jeg glæder mig. Ja, jeg håber lige, man kan huske teksterne fra hinanden. Det tror jeg går fint. Lad os bare lige hurtigt... Det bliver fedt det her. Det bliver spændende. Det skal bare fuld gas. Jeg er aldrig gået på scenen med guitaren på før. God eftermiddag. Vi skal se det igen. Så velkommen til Munich. I hope it's okay to say what everybody here is thinking. I hope it's alright tonight inside. Maybe you could be mistaken. Det var så fedt. Har du en idé til, hvordan vi får din guitarforstærker derovre? Nej. Der sker, at vi lige har spillet med Munich, og vi skal skynde os og pakke sammen. Vi skal også spille med Kaizen Commons og lave lydbrød om cirka 3 minutter. Så der er lidt run på. Det er den forstærker og den her guitar. Hvor er det? Det er så skarpt. Det var jo dejligt, må man sige. One down. You close your eyes and then you walk with me through the lane. Nu er vi kommet over til pick-up-scenen, hvor vi skal spille med Kaizen Commons. Vores lydprøve er nok startet for 3 minutter siden, og den er cirka færdig om 17 minutter. Så det er jo super. I'm so tired. There's no one else than you and me, baby. Not to us anyway. Så er vi klar med at spille med Kaizen Commons, og folk de venter på os derinde. Nu laver vi lige et hurtigt sceneskift, og så skal den have noget dance. Har vi sættet Kaizen Commons til det? Det får et nummer, der hedder August Copenhagen. You close your eyes and then you walk with me. Tusind tak skal I have. Er det godt? Fedt. Alle sammen med. Fuck man. Hold up. Shit. Så er anden koncert færdig, og jeg er rimelig svedig alligevel. Men det var mega fedt, og det virkede til folk, de var vilde med det. Så har vi Hims tilbage i aften. Hej. Hej, skål. Skål. Så er vi på vej ned for at have lov ind til Kaizen Nineveh, som skal spille 7,45 ind i store sal. Så skal vi til at lave lyd med Hims from Nineveh, og vi skal spille herinde i den her flotte sal. Jeg håber lidt, jeg kan huske det hele. Det er sådan lidt... Endelig kan jeg høre mig selv rigtig godt. Det er sidste krampetrækning i dag. We are to sing when we lie in our bed. Nu er vi lige blevet færdige med at spille med Him from Nineveh inde i Storsal på Sport Festival. Og det var mega fedt. Og nu har jeg spillet de 3 koncerter.
og jeg er rigtig træt. Men det hele gik godt. Det er helt sikkert.